Nu skal det handle om 3D-printere. For jeg har taget min helt egen 3D-printer med, og den står i gang med at printe noget. Det er et visir. Det er sådan et til at beskytte ansigtet. Jeg var med i sådan en gruppe under coronaepidemien, hvor at vi printede sådan nogle visirer til sundhedsvæsenet, som midlertidige visirer, fordi der var et tidspunkt, hvor det var, man lige pludselig ikke kunne få fat i nok ansigtsvisirer. Ja, alle skulle bruge dem i hele verden. Alle skulle bruge dem på én gang. Ja. Og så var det jo ikke til at få fat i dem. Nej. Nej, og så var det, at der var nogle smarte mennesker, der tænkte, vi kan bare lave dem selv på 3D-printere over hele verden. Kan vi sætte i gang med at printe de her, så kan det være, at vi kan nå til at lave rigtig mange af dem. Ja. Det var rigtig smart, det der med, at man manglede noget, man ikke kunne skaffe. Man har en masse af de her printere stående rundt omkring hos folk, og så kunne man faktisk komme til at printe det, man manglede lige der. Det er smart. Men er det her et visir, siger du? Altså, det er da bare sådan en dims? Jamen, det var det smarte. Det var, det gælder jo om, at når man printer sådan noget, så skal man jo sørge for ikke at printe alting, fordi det tager lang tid at printe på sådan en her. Ja. Så det, man skal bruge, det var, at der var nogen, der tænkte, jamen, hvorfor bruger man ikke bare sådan noget OHP-papir som det her, som er fra sådan en overhead-projektor? Ja. Og en transparent, kalder jeg sådan en her. Ja, og så kunne man tage den her lade sådan, så den ligesom kunne vippe op sådan her, og du kan se, den kan holde ret godt. Og så kan man lige vippe den der. Og så sætter den man den her. Præcis. Nu skal lige ind. Det. Sådan der. Ah, nu sidder den faktisk fast. Ja. Og så kan man... Sådan der. Så gjorde vi lige det for første gang, Kasper. Ja. Men så har man faktisk sådan et visir, man lige kan sætte op foran sådan her. Ej, hvor fint. Ja, og så hvis man er rigtig god, så sætter man lige sådan en elastiktråd i her. Det kan vi også lige gøre. Sådan. Ja. Det var du da meget god til. Mm. Men det, der var smart, det var, at så havde man simpelthen lynhurtigt sådan en hel masse visir, som man kunne rende rundt med og se smart ud. Altså, hvad er en 3D-printer? En 3D-printer, det er i virkeligheden bare sådan, den ligger sådan en lille plastikpølse ud på en varm plade. Ja. Og så sætter den sig fast, den smelter sig ligesom en lille bitte smule fast til pladen. Og så ligger den et ekstra lag ovenpå med noget varmt plastik. Okay, så den tråd, der er her, det er koldt plastik. Det er bare en hård plastiktråd. Men så sidder der et varmelegeme eller et eller andet dernede i, som varmer tråden op, og så er der noget smeltet noget, der bliver lagt ned. Der sidder en varmelem, og så en motor, der ligesom trækker tråden ned. Den sådan, bliver ligesom most ned i sådan et sted, hvor tråden så smelter. Så kommer der smeltet tråd ud fra enden. Og det der smeltede tråd, det ligger den så ovenpå den her form, som nu bliver til. Og det kan jo være hvad som helst. Det behøver ikke at være visir. Det kan også være, at man vil for eksempel prøve at printe en hånd. Ja, altså hver gang man mangler en dims, der skal have en bestemt form, så er en 3D-printer relevant at bruge. Hvorfor du printet sådan en hånd her? Jamen det var fordi, at der var også sådan noget med, om man nu for eksempel kunne 3D-printe et fingeraftryk. Ja. Kom jeg til at lide. Altså. Sådan en 3D-printer som denne her, den printer det ikke helt fint nok. Nej, man kan jo ikke rigtig se fingeraftrykket her. Det er svært at se ligesom et rigtigt fingeraftryk. Men der kan man så bruge en anden type printer end den her, fordi denne her printer, den er sådan en, den printer de der mange lag med en varm pølse, der ligesom kommer ud af. Men der findes en anden type printer, hvor det er nede i sådan et bad med noget, der hedder resin. Og den måde, man så hærder det på, det er faktisk med lys, med UV-lys. Den printertype, den er faktisk bedre til at printe fine detaljer. Den vil man måske kunne bruge til netop det der med at printe et fingeraftryk. Og det kan man faktisk se på den her. Der er fingeraftrykket faktisk tydeligt. Det er rigtigt. Ja. Det er meget mere detaljeret. Ja. Kan det så snyde en fingeraftryksaflæser, sådan en her? Nej, fordi den måde, en fingeraftrykslæser virker på, det fungerer altså ikke ret godt med sådan en plastikfinger, sådan en hård plastikfinger. Jeg tror, at dels så skal man have noget, hvor man ligesom kan trykke den rundt ned i, men måske skal den også være en lille smule elektrisk ledende. Ah. Og det er den ikke. Så du kan ikke snyde en fingeraftryksaflæser med din printer? Nej.